Hvis du kan høre en, der er lige inde bagved. Jeg kan ikke se nogen. Jeg hører en. Ja. Oh! Hvad fuck? Ja. Killed. No, I'm scared. Yeah, good job. Fuck en fisse, mand. Øj, de kommer op til dig nu. De kommer op til dig. Åh nej. Der kommer fucking Prøv mange. hjælp mig. Jeg kommer. Jeg har kun en pistol. Jeg kommer. Er det dig, der kommer nu? Jeg kommer op. Er du inde nu? Nej, jeg er ikke Det er endnu. Jeg står ned ad gangen. Jeg står her. Skal du efter mig? Ja, det er mig. Oh, what the fuck? Hvordan skød efter mig? Hvor er du? Hvordan ser du ud? Jeg er inde i rummet! Nå. Det er mig! Oh! Hvorfor fuck? Hvad laver han? Han er friendly. Hvad fuck, altså... Hvis han skyder mig nu... Åh, fuck. Ej, jeg extractor. Hvad fuck? Hvad fuck? Chok! Holy fuck. Hvad er det, han laver? Jeg er fandme godt extract. Hvad siger du? Hold kæft, det var... Oh my god. Skal bare extract? Altså, kan vi ikke lige plukke ham der? Ja, tak. Hvad fuck laver han? Det var fandme med. Fuck, han var weird ham der. Oh my god, jeg kan ikke engang extract her, mand. Oh my god! Øj. Hvordan kommer jeg ned? Øj. Hop, for satan. Fuck, man, den er lige glænder hop. Oh my god. Der er en bag mig, er det dig? Det er dig, det der? Ja, Ja. super. Åh. Der er en, der er blevet bodied lige her på vej op. Ja, det var ham jeg skudt. Gud. Jeg ved ikke, om han løb op. I hvert fald blod der. Høj. Jeg kan høre en. Der står en lidt op. Bitch. Shit. Oh shit. Hvor? Ja. Ja, han er død. Fuck, det larmer meget. Helt vildt. Så jeg er rimelig tilfreds, hvis vi extracter nu. Office window. Kan du extract der? Ja. Jeg kan aldrig Og det kan du extract ikke, der med. Jeg har også gate 3. Okay, så tager vi derovre. Der er en død der. Åh, fuck. Der er sådan en død på den anden side af den her bil. Fuck, det larmer der pis. Der er aldrig noget til en safe der. Har du lootet noget? Ja? Nej, der er ikke. Død? Ja. Øj. Fuck, der er mange døde her. Okay, jeg er klar. Vi rykker bare. Jeg er klar til at rense det rum der. Hold da kæft. Holy fuck. Jeg er også blevet rippet godt og grundigt om her. De har bare ingenting. Eller hvad? Nej. Ja.
fanden? Hvad luttede ham, da du plukkede? Nej. Ham kan du godt lutte. Ja, fuck. Okay, sådan der. Shit, der ligger en deroppe. Ja, han havde fucking set på til min maske, mand. Nå, vi skal extract. Der er en. Holy fuck, det er nu, ja. Videre noget? Ja. Eller nej, videre. Okay, 2 sek. Jeg skal bare lige kigge her. Ja, fuck det. Jeg er nødt til at løbe, ja. Fuck, det var lækkert, det der. Okay, du er der. Jeg er bag dig. Oh shit. Lækker. Jeg ved ikke, hvordan jeg bruger det der. 762, 51. Jeg har sådan en Will I grenade. do now? Oh my god. Fik ham. Sparker bare døren op, mand. Okay, jeg var lige ved at skide der, tror jeg. Han har fucking 70.000 rubles på sig, min mand. Hold det kæft. Dorm key. Der løber. Ja, ja. Åh. Men der er flere. Wait. What the fuck? Ja, så. Fandt lige sådan en fucking dagger. Oh my god, CPU. Oh my god. Og en dorm key til. Wait. Hvad fanden? Vi er fandme dem 4 der. Hvor? Der. Hvad fanden er det? 4. Og den er der. Oh. Der er kun 10 rounds i. And det er også meget godt. Så den er så tager den her der. Ja. 3, 2, 1. Oh. Nothing. Og en lille bæverfigur. Ja, jeg tager Okay, det var en ondulat. Holy shit. Jeg skal ikke extract eller noget, det går ikke. Jeg er stadigvæk lidt... For helvede. Jeg vil skide i grønt rigstof. Nej. Fuck, jeg skal da være med at breach. Der er ikke nogen... Det er helt dødt. Jeg har kun 2 minutter, dog. Lige her. Jeg prøver at sikre dig. Pis. Kommer du op ad trappen? Jeg kommer ikke op på trappen. Jeg hørte ikke noget. Ja, fuck er det. Jeg skal bare extract. Jeg extracter ny. Ping pong. Okay. Lækkert nok. What up? What up there? Yes. Ja. Sounds about right. Holy fuck. Fuck, jeg er ramt, mand. Det er død. Død? Ja. Oh my Holy fucking fuck. god. Jeg er rimelig tæt på mig der. Jeg løber ind til dig. Jeg er inde nu. Ja. Yes. Det er mig her. Lukker lige igen. Jeg tror, det foregår deroppe. Fors. Der kommer nogen. Damn. Ved du? Ja, jeg blev godt nok ødelagt. Benje!
Benja! Hvad fuck sker der? Hvis du kan høre mig lige nu, så kør op og ned. Okay. Hvad fuck foregår der? Okay. Vi kan extract ved office window. Så bare følg efter mig. Hvis det er Benja, så bare gå derop og sikre op i den der, så hold øje med mig. Der er en her. Der er nogen deroppe, der er players deroppe. Det er godt det der, Benja. Bare snit op. Helt langsomt. Kold og kynisk. Keep the cool. Keep the cool. Hvis du har en nade, så fyrer du bare den ind. Hallo? Sådan der. For helvede. Altså, hvad fanden foregår der? Jeg døde op. Not off to a great start.